Hej, velkommen til. Jeg er til Erotic World i Valby sammen med den dejlige Disa. Vil du ikke introducere dig selv lidt? Jo, det vil jeg i hvert fald. Jeg hedder Disa, og jeg er... Ja, hvad er jeg? Jeg har jo mit eget firma, men er ikke herude i den her omgang med mit firma, fordi jeg er personlige årsager. Og så er det jo dejligt, at jeg kan komme sammen med påbjørnene. Det er godt nok dejligt at høre. Så du siger, du har dit eget firma. Ja. Ja. Hvad er dit eget firma for noget? Jamen, jeg laver masker i læder, og harnes og vinger. Ja, og også et poppymasker. Ej, hvor dejligt. Ja. Men angående poppyplay, kender du så til noget miljøet, eller er det noget, du også selv gør i? Altså, vi har eksperimenteret en lille smule med det derhjemme, min herre og jeg. Så lidt kender jeg til det, ja. Dejligt. Hvis nu du skulle vælge et slags dyr, der vil være mest dig, vil det så være hund, eller kat, eller kanin, eller ulv, eller hvad tror du vil være dig? Jeg tror, jeg er mest hund, faktisk. Ja. Tror du ved, hvad sådan en race, sådan måske? Måske en lille irriterende chihuahua, jeg ved det ikke. Ej, hvor godt. Ja. Chihuahua kan også noget. Det kan de. En lille, men meget... Meget bestemt hund. Absolut. Ja. Så du siger, at du er her bare som gæst i dag? Jeg er her jo, fordi jeg er blevet inviteret af Poppy Danmark til at komme og gå tur med påbjørnene. Ej, hvor dejligt. Ja, det kan man ikke sige nej til. Det kan man ikke. Giver det dig noget, når du ligesom får lov til at gå tur med nogle poppies? Ja, det gør det da. Det giver mig en fed følelse. Det er mega hyggeligt og mega sjovt. Ja. Det er sådan lidt en slags kontrolting. Måske, at man ligesom passer på nogen eller noget. Ja, det tror jeg. Også fordi det er privat, og det er ikke mig, der har kontrollen. Så det er rart at kunne få lov til at bestemme lidt. Det er rart, at var den, der lige har bukserne på. Ja, fedt. Mega fedt. Ja, så har du nogensinde prøvet at have selve udstyret på, altså en hood eller noget? Jeg har en hood derhjemme, både i neopren, men også en lædermaske, jeg har lavet til mig selv. Og ja, jeg har været ude og lufte det. Ej, hvor dejligt. Ja. Fedt. Ja. Jamen altså, tror du så måske i fremtiden, man ser dig herinde i gården, eller måske? Man kan aldrig vide det. Man kan aldrig vide, hvad fremtiden bringer. Nej. Mega fedt. Men hvad har du så planer måske til næste år herude? Skal du så herud med firmaet, eller er det igen med Poppy Danmark, tror du? Det bliver med firmaet. Ja. Men jeg plejer at stå i nærheden af Poppy Danmark. Jeg vil ikke undvære poppyernes fantastiske humør, og der er simpelthen så mange dejlige mennesker i det her miljø, som jeg ikke vil undvære. Så, Og alle pivedyrene og gøene og larmen og lege. Og... Præcis. Lige præcis. Mega fedt. Jamen, tusind tak, fordi du vil svare på lidt spørgsmål. Tak. Jeg håber, du får en rigtig god messe herude. Tak. Og i lige måde. Tak for det.